Jeg mindes, det var et godt game. Men nu bliver det her et godt game. Det bliver også et godt. Ups, ej. Min computer. Ej, det er den bedste computer, det her. Jeg gider altså ikke købe hedges i 3-3. Men gider du ikke Købe, hvad hedder jungle item. Okay. Forstår jeg. Hvad? Jeg siger, det forstår jeg. Ja, de er så lame i... Hvorfor nogle af en mest squeezy? Jeg plejer at starte med Wolves. Ja, start med Wolvesene. Og så eventuelt, ja, så gå op i toppen til det der golems, det er de stærkeste, og så Ravesen til sidst. Sådan er så smartcast på. Jeg skal lige sætte mine settings en gang. Ja, smartcast. Den er og hotscale ned, fordi... Wow, hvor er den stor, mand. Kig lige din trinket, hvor den sidder henne, på hvad nummer. 4, det er så nederen. Ja, så skal man ændre hele sidste dag, fordi... Jeg har faktisk ikke fået ændret mit endnu. Det er rigtigt. Jeg bliver forvirret hver gang. Ja, du satte den på dig. Jeg har haft T førhen. For T trinket. Hvad har du sat den på? En af sidemuseknapperne. Og det var også smart. Det har jeg ikke tænkt over. Nej, jeg bliver nødt til... Jeg tror ikke... Jeg vidste ikke, hvorfor jeg skulle sætte den. Nej, men lige præcis. Der havde jeg rum, ikke? Altså, det er noget, jeg kan røre. Men det var derfor, jeg satte den på T, fordi det var ligesom efter alle de knapper, man brugte. Og så T for trinket, gav bare mening. Jeg bliver altså lige nødt til at nedsætte mine settings en gang, så det kan være lige... Kommer lidt tager et stykke tid, før jeg kommer ud på lægen. 1,40 tror jeg. Er det ikke 1,40, Anders? Eller er det 1,50? 55? Hvad er det? 1,40. Jeg håber, min game ikke crasher nu. Også jeg. Du har ikke sat settings alt for højt op, vel? Jeg har lige sat dem ned. Godt. Jeg står på medium, så jeg er low. Godt. Hvad er det alle, der hedder det minions i jungle her, der healer? Ja, det er ny. Det gør de også i Summoner's Rift. Seriøst? Ja, den store er. Ja, den store er den, men ikke den, der skal box. Okay. Nej, det gør det ikke. Rigtigt. Jeg savner min blå buff lige nu. Ja. Derfor er den der machete heller ikke så tørt. Og helt main region ikke. Det går sgu meget. Stop. Satan. Jeg har brugt flash top. Super. Jeg kan godt bruge noget hjælp. Jeg fik lige early level 2 før mig. Jeg stod i tower. Se, hvad jeg får lov til at komme om bagved. Hvordan fanden i helvede pusher jeg? Jeg har ikke engang nogen minions for helvede. Mundo og Seger. Den får man lige tage med det samme, ikke? Mundo kommer ned sådan. Mundo. Jeg dør. Simpelthen, jeg vil gøre nogen. Jeg er for langt bagved. Og så er det en Jax. Ja, giv dem. Slow. Det har jeg ikke på nu. Se ham der. Ja, det er smukt, det er fint. Det er fint. Godt spillet. Godt kom hen der, du ser mig. Men jeg var sådan lidt... Jeg vidste ikke, om jeg skulle gå noget før, fordi så havde jeg ikke fået den der. Jeg synes også bare, det var fedt at få den. Jeg ved ikke. Hvad hedder det der point? Ja. Okay, er det ikke noget med guld? Kan du komme ind og hjælpe mig med at tage deres, Thomas? Ja, 10 sekunder. Han går top. Okay, jeg kommer bagfra. Good job. Wow, han skader meget af dem. Vinder mig svar. Godt taget noget, Søren. Godt gået. Ja, han er lige lækker det væk med ham. Han er sgu stadigvæk. Hvad laver han? Jeg nægter at tro på, at han ikke tror, jeg er gået hjem. Jeg tænker, du får ham til at pusse bare lidt. Kan jeg ikke, Thomas. Du skal godt fortsætte i din jungle. Farm. Eller gå tilbage. Ja, jeg vil hellere tilbage. Jeg vil hellere have nogle items nu. Mundo, han er derinde. Okay. Gerne hjælpe top igen, når du har clearet dine waves. Ja. Fordi han er overpower mig. Yes. Bare for clearet jungle, fordi han er rimelig pusley på det. Be there in a sec. Søren. Mundo, lige bag dig. Ja, jeg har set ham.
Skal du have hjælp? Nej. Vi sidder den af. Han er ikke noget. Han vil ikke noget. Og der skal du eventuelt tage noget attention her og få Swain til at løbe. Nej. Vent på ham. Han er low dernede. Ramme en... Ja, men han er ikke ren. Han er så ikke. Nej, men jeg er fremme en lidt. Nu for eksempel. Ja, hej, Mundo her. Ja, der er eventuelt på ham. Slå. Tag hans creepstør. Yes. Jeg har nok op. Jeg er ud. Jax. Oh fuck. Den her ikke. Den er dårlig. Den skade var en level 6. Nej, han bliver nok sikkert lige. For han level 6. Godt. Jeg skal lige have smartcast på min samlingsplads også. Nej! Jeg kommer snart. Du kan deny mig. Jeg er lidt langt væk. Jeg er også på vej. Opad. Nej, nedad så. Nej, ham igen. Godt ham. Nej, han fik mig kraftedeme, mand. Gå efter den anden. Godt. Revenge me! Mundo top. Jeg har ulti. Jeg kommer derhen, ikke? Jeg har også ulti. Jeg har langt fra ulti. Jeg er tæt på. Jax kommer op. Jax kommer op. Lad os gå ned til ham. Hvad fuck der er? Der er lidt aktion. Det må man sige. Nej, hvad har han taget os? What? Har han ikke lige taget den? Jeg er på vej ned. Bare bliv det. Mr. Jax. Top bliver Anders en boost. Jeg hopper op. Jeg kan godt bruge for armen. Godt. Jax er top. Kommer op ad mod top. Jeg har ulti, Thomas. Okay. Jeg kommer også op. Jeg kommer op bagfra. Bare Han smutter. fuldt ud på ham. Han er smuttet. Nu har jeg ult. Nice. Jack top. Jeg så det. Kommer du op? Gå der. Ja, kom her. Too late, man. Jeg var lige præcis ikke i retten. Ja, du er sindssyg, hvor skader han meget. Han har bare ikke en sin fucking Jackson. Pas på ham. Ja, ikke ham. Pas på andre. Det var også ærgerligt, jeg var så tæt på at kunne have noget at få dig. Ja, Jeg var så tæt på, mand. Jeg er bare på.
Mundo her. Jax pusher igen. Jeg går til. Nu er du her. Kommer ind. Jeg fik ikke noget. Seriøst? Ja. Jeg troede du ville få. Man helede for meget. Få. Okay. Fight. De røg med hurtigt ned. Den Jax der. Jeg skal altså bare med den. Den er fucking klar. Skal jeg eventuelt prøve at holde toppen? Det må du gerne sådan. Han er også level 9. Jeg kommer ind. Vent på mig. Tag ham. Smukt. Der er en Swain her. Ja, jeg har næsten ud. Ej, jeg er lige gået bag. Vent, lad ham være. Nej, ikke noget. Ja, det er i hvert fald. Tag dine raves, Thomas. Når det point åben igen. Sikkert for mig. Hvad er det her? 2 top. Ja. Jeg er med top. Point her snart. Why? Ej, hvor er Jax dog klam, altså! Han skal bare have en fucking Rune King, og så kan han tank for resten af sin skide ulti. Jeg lever ned af 1. Den ulti der, den er så fucking. Jeg har ulti nu. What? Hvordan om den ikke? Ja, det er fint, det er bare executed. Det er executed. Vi skal kæmpe på en kill. Ja! Er du dog ved mig, Smart? Hvorfor står han så meget? Det er jo helt exceptionelt sindssygt. Han gør nas. Han er ikke for spøs. Er det sådan en tårn i noget ham eller sådan noget? For? Ja. Nej. Skal jeg bare spørge? Jeg kan godt lade tage det. Bare vent til vi kan execute egentlig, som gjorde på Swain der. Fungerer sgu. Jax skulle dræbe mig, så vi er 3 på ham, altså. Ja, ikke Jeg er på fuld liv. Det var meget sent inden der. John, der lige. Ja, det var Det er sgu Ulti Thomas på? Nej, måske ikke ham der. Jax kommer her. Pas på. Han er i hvert fald dig sådan lidt derfor. Ja. Han er... Jeg er også jordst.
Jeg clear lige top, så kommer jeg ned. Jeg er på vej ned nu. Jeg har stadig guld deroppe. Jo, der satans, man. Ikke det eneste. Altså, King Bøf, mand. Men her vi går over ham. Jax. Ja, men Jax er bagved os. Han er herinde i stedet. Jeg kan ikke lige sætte en ward. Og han er der. De kan have pointet. Ja, de lokker os ind. Hvis han går op på pointet, så kan vi gå dem. Dernede i bunden. Så ham der, han er alene nu. Han er alene nu. Ja, så kan han også. Skulle jeg ramme med den snære der, hvis det var. Lad os lige, skal vi... Der er en, der går ind i mig. Ja, nu gør han det. Inde i bunden. Ej, hvor er han low. Det er lige for, at du bare kan ulti Mundo. Jamen, jeg overvejer det virkelig også. Mundo er væk lige nu. Han er der. Jeg var oppe på sit. Pas på, ikke? De er på vej ind til dig, Anders. Ja, Thomas. ja. Jeg er ikke en range. Jax kommer bagfra og kommer der. Så tager vi i hvert fald deres point, hvis det er. Super, super, super. What? Hvorfor havde han stun klar der? Så er skyder ham. Jeg har kun opsat. Lad være med at slås med ham. Jeg kan ikke slås med ham. Altså når min ulti er nede, så kan jeg ikke nu komme. Han er simpelthen så briefy. Utroligt. Eventuelt få en Frozen, og så har du allerede Frozen Heart. Ja, jeg har lige fået den. Den bliver nejler. Hvad så det der? Godt. Hvad fanden har de heal, eller hvad? Ja. Han har brugt sin heal. Det er Swain har brugt sin Ignite. Hvor healer Ignite på? Fuck nu det lort, så står han der, mand. Kom igen. Jeg kører tank efter det her sådan her. Det er ikke noget damage. Måske en last whistle. Det er smart derovre. Mundo meget. Jeg har nok over med. Jeg har ud. What? Du er væk. Hold nu op med den skide Jax, Er det her ham der, mand? Sunsploud. Du dør på det. Go slow, go slow. Det kan han ikke. Det er utroligt, at han bare kan. Det er ikke andet. Og flash. Overraskelse. Jeg havde ikke flash.
Nej, han flasher. Nå. Ja, han flasher lige det som det er sted. Fint nok, jeg kan ikke huske jer. Infinity og tager en killing. Godt spil, Thomas. Ja, vanvittigt vand, altså. Så længe de ikke får over sådan her. Jeg tror også, jeg tror på den Jax der. Vi skal, det skal være vores target, og ellers starter vi ikke en fight. Det er okay. Vi er enige om det? Ja, han har ikke noget tank. Ja, altså det... Vi skal være 3 på ham. Vi skal bruge ultis. Altså han skal nukes ned, før han kan få lov at stå og auto-attack. Jeg har 100% crit nu. Men det var også meget godt for at svinge igennem med de 500 guld. Ja, det er også lækkert. Det er fedt. Ja, det var egentlig også meget rart. Og så føles det godt at få lov til at stå en af dem igen. Ja. Jeg vil have en sørg klar. Ja. Jeg må dø. Jeg har ikke noget. Er du okay? Og når du er ude 7. Så nu. Yes! Hop, vent til. Hold det. Ja. Sådan. Jeg er ude. Det var min sacrifice. Fuck, hvad den der. Tanket. Det er crazy, mand. Swain, så Anders, ned. Jeg er i gang, mand. Det skal jeg ikke have lov til, så. Vigtigt. Jeg går en top hold, ikke så meget lige. Jeg kommer også til at tage på ham. Jeg har ulti. Jeg har ulti dem. Og når ulti også. Han er væk. Swain er død stadig. Prøv se hvor meget jeg skal have, det er jo helt... Der var en as. Men vi holder stand i øjeblikket, så det er fint. Ja. Vi er halet lidt ind i score. Anders, du skulle da give noget skade lige pludselig. Ja, lige præcis. Han har også fået nogle kills nu. Jeg begynder også at blive lidt mere tanky. Og der er fantastisk, der er små spiller godt. Du bliver fed over. Kan jeg top? Ja, jeg har set. Jeg er på vej op. Swain er på den, vi gør nok. Nok, mere. Jeg skal bare ind på Jax. Swain viser her, nej. Jeg prøver simpelthen at få ham frem igen. Jeg baiter. Vi går mod... Smuk. Jeg stunner om. Fortsæt. Ja! Sådan! Så nu skal vi have lidt fra den tower. Tank tower. Ah, vi har quick-simple, hvis det er. Kom nu. Tag den næste. Kom så. Tag den. Kommer creep som lidt. Ja, jeg sagtens tage den. Det er vigtigt. Det er det der. Bare fucking tage den tower nu. Tag den næste. Jeg har 11 sekunder. Jeg har 11 sekunder. 5. Jeg er ude. Kom så, I kan godt få det, Ja, var det vigtigt. Pointet. Kan vi tage det? Det kan vi ikke. Nej. Vi trade. Vi vandt den her. Godt. Så vigtigt, mand. Sådan, så vigtigt. Sådan. Godt spillet, dreng.
Sådan vi leger. Kæft, jeg skadede meget på Swain, mand. Han røg da bare. Han er alene. Jeg er på vej. Han er alene. Ja. Mundo er op. Ultra. Ult. Nej, jeg fastede, fordi jeg troede det var ult, mand. Jeg sang så nok. Så så jeg Swain, og så tænkte jeg, så blev jeg nødt til at gå bagud. Okay, mand. Mundo var top. Så lang tid tog det heller ikke. Tilbage. Fint. Back. Kom, der kan. Hvad siger du? Det er lort. Kan ikke gøre skid med det. Jax der. Øj! Jeg kom til at trykke ult i stedet for E. Fuck! Så du det? Det ved jeg ikke. Jeg tror nok. Vi den defender bare, vi er på defensiv. Fuck, man. Så gled min finger lige over på R. Fuck, hvor er det larmt. Se, det er så problemet med quickcast. Jeg får min Q op, sådan så den er godt. Jeg går top. Nej, der var for lang tid. Råt for et dæk i. Jeg skal da bruge det på det der spil. Godt lavet. Nå, det er egentlig. Der er Jax. Jeg er lige back, drengene. Jeg er ikke mere. Ja. Vi holder bare ved. Hvor lang tid går det så ud til Thomas? 45. Okay. Top. Jeg er blevet nødt til en stor wave. Jeg går lige op og clear den så. Jeg er back out skud. Må ligge de på spejderpilen nu. Okay, så har jeg gjort det. De har begge points, så hvis de får Spider Queen, så er det fandme stærk. Kan jeg bevæge mig ned? De har lige taget Spider Queen. Kom, top. Kommer. Jeg har 6 til ult, så det nåede ikke at være helt spildt. Nej, det er fint. Jeg blev vundet. Hvis I kan trække tiden, mens de har den på, bunden. Hvor lang tid er den i armen? Det er ikke så lang tid til juice. Den er allerede kvartvejs. Kom os ikke for langt frem. Ja, de står dernede i huset. Nu er de der, hvis de har løbet fra starten af. De er her, så. Det er bare lige tryk. Mundo og alle sammen her. Alle sammen her. Jeg kommer ned. Jeg har ult oppe. Er du klar med ult også, Anders? Ja. Bare prøv at se, om vi kan. Jeg forsøger at ramme så mange som muligt, men Jax skal være med i Bare hold creeps væk, mindre de går under turret, så går vi. Okay. Lige nu er det, de har de altså 2 dobbelt buffs. Og altså de er langt for stærke. Det er en dum buff at slås med. Han ødelægger fuldstændig hans sensitive lige nu. Han har bare misset, jeg tror 10 boots på, eller 10 der på en kast på mig. Kommer I nu? Det er bogskader. Ej, han ramte. Jeg er totalt glad. Vores top pusher. Det er fint. Vent, jeg snærer ned. 7 sekunder. Du kan godt sige det. Deres ting var bare lige om lidt. Ja. Vent på den. Og vi pusher stadig, så hvor længere vi holder den her. Ja, vi holder dem her, de er vi. Ja, de vil til hjemme nu. Vi er bare bag. Ja, hvordan dog, den synes godt deroppe, og de har ikke noget tower deroppe. Okay, kom så. Skal du udkomme nu? Jeg har ude. Vi ved ikke, hvor Jax er. Han kommer bagfra, tror jeg. Vi skal i hvert fald have de points der. Nu kommer Jax. Jax. Skal du Jax? Det er Jax, Thomas. Vi ser. Jeg har Jax her. Ja, jeg er på vej.
Jeg kan ikke mere. Tom pusher af helvede til mig, dreng. Så flot. Ej, det er en ulti. Tag os væk. Jamen, vi har dem. Vi har ham. Det er godt. Prøv lige at se Tommy, mand. Sådan! En himmel til lige. Du har 30 sekunder så. 20 sekunder. Fucking vigtigt. Det er dejligt at være lidt mere tanky nu. Jack skal helt så ondt. Nej, det er for fedt. Jeg tænkte, I var døde, da jeg stod der med Jax alene. Jeg tænkte, shit. Det kan godt være, at deres tower ryger. Ja, det gør. Nej, nu er i hvert fald low. Tryk nu. Det er fucking lidt nice det der. Det er fucking nice det der. På deres der tower, som skal tages på. Halvvejs kom deres midtertag. Sådan. Halvvejs. Så vigtigt det der. Jax er levende nu. Jeg tager vores point. Hvor er det godt. Hvor er det godt. Fedt trade der. Jeg kan ikke se, at jeg tager. Ja, lige til plus et tower. Ja, han kommer ind. Skal jeg bare komme direkte ud til dig? Nej. Nå. Hvis han kommer herud, så skal vi godt nakke ham. Ja, de er top på bunden. Nu skal vi bare fokus på den. Vi bliver nødt til at gå top. Det er vi nødt til. Vi skal bare fokus på den. Den pusher også automatisk. Okay. Lad os lige med, hvad den laver. Swain er bot. Jeg sidder lige og kigger på items. Lige to. Skal jeg have fingrene i? Ikke løb ud, Thomas. Jeg mangler 70 skud. Så får jeg values. Det kommer godt. Sådan der. Så er jeg klar. Og det er fedt. Jo, det var fedt. Jeg må lige elsker Stine lidt højere. Hun må lige komme med en kult og en Red Bull. Hvad så? Hun er da kongen. Det er sgu da fantastisk. Kongen, dronning. Altså, så ved man, at forholdet holder lidt længere endnu. Det er fandme i år. Jeg kan lade lidt på nu. Jeg har Vandiums og Bantis. Jeg begynder at være lidt tanky. Men jeg tror snart, jeg spiller med Ninja-tab ude med Burst. Gold, jeg har stadig min Gold Shield. Spider-Pin op, de vil have den. Jeg kommer lige med. Jeg ved ikke, om jeg har ham lidt. Hvis det er ham, så stærk. Ja, de begynder at bevæge os op, jeg tror, du skal... Jeg er på vej nu. Kan du clear creepsene, inden de kommer selv? Nu du er bot. Hov, han Jax, lad dem gå tilbage, på hovedskyld. Så tager vi en skud. Go, jeg er her. De kommer ikke op, vi nakker dem. Fint. Jeg blev lidt... Jo, jeg har lige fået godt. Vigtigt, dreng. Vigtigt. Det er der point i hvert fald. Det er dobbelt godt. Jo. Careful. Og hvad siger noget? Jeg holder øje med den. Jeg står alene på punktet. Ja. Jeg har ingen idé om, jeg står her. Jeg er nede på sekund. Ja, på gang i bunden. Det er godt. Det er godt, den tilbage det her. Vi skal op og have den ind, når det er sport, når den kommer tilbage. De skal ikke nå at have sådan. ferie. En af os skal gå op og tage toppen. Nej. Det er dobbelt buff, husk det. Ja. Vi skal op og defend top lige meget hvad. Så kan vi push. Jamen, de har lige respawnet jo. Så der kommer ikke super minions længere. Nå. Det er det, jeg siger, vi skal op og lige skyde toppen ned igen. Hvis Jax viser sig top, så går vi.
Hvorfor ikke gå top og få den? Det er farligt. Det er nemmere at gå ind De på. prøver at se hernede, og så kan de bare direkte puste til. Så vi går op og tage den alle sammen så. Det er nemmere. Ja, lad os se. Hvis vi stadig har buffen, det kan vi nå. Det er bare fedt, så vi får et pres deroppe. Godt, du kan godt holde det. Moving as fast as I can. Ikke gå ham fuldt ind. Så vi ser en chance for Jax. Ja, nu! Kom videre. Ja, så! Vigtigt! GG. Sådan, drenge. Fanden flot spillet. Jeg jumpede over, så jeg kunne ikke fokus, man. Ja, det er rigtigt. Sådan, drenge. Ja, det er godt. Ude af min ulti. Jeg har stadig en flash. Overskud nu. Var det vigtigt, drenge? Victory! For helvede var det vigtigt. Det var så. Min driver stoppede ikke det hele. Åh, hvor godt.